qu'aujourd'hui, avec le départ de cette 21e et avant-dernière étape du Tour de France, on redécouvre le parcours de l'étape du Champ. C'est vrai qu'on l'a dit, on a souvent vu le frappement sur les routes de Paris-Nice, la course au soleil. Il y a eu un Américain sur le route. Det er lige noget af promenaden. Det må være det sidste stykke, jeg også kører på Engelstad. Ja. Jeg har simpelthen så lige været helt forberedt med ting og sager i tasken. Ja, med mere at drikke sådan noget. Der kan vi selvfølgelig også stå et sted meget sted, så kan vi selv vælge bilen. Ja, det er rigtigt. Hver dag kan vi du vandt den ikke sjovt. Hvad? Du vandt ikke sjovt sidste år. Sidste år? Nej, det var ikke så sjovt til sidste år. Nej, vi var svaret. Folk de var pisse skøre i uge. Meget på det ting. Ja, det var det. Men nu skal vi bare en hårdt i øjeblikket. Ja. Det er fedt, når man lige kommer der lige så sikkert ud i vandet. Ja, lige præcis. Så så vi godt op på taget af deres det var vanvittigt. Det var fedt, altså,